Hej og velkommen til. I dag skal vi have kigget på at flashe nogle sonoffer, så vi kan bruge dem i Homey. Og vi skal have flashet dem med Tasmatizer, for det er den nemmeste måde at få Tasmota firmwaren på. Den finder vi herinde på GitHub. Og hvis man bare søger efter Tasmatizer, men ellers ligger den lige her. github.com/tasmota/tasmatizer. Og så er det ellers bare at hente for eksempel exe-filen her til Windows, hvilket jeg har gjort. Og skal I se, om jeg kan finde den der. Den ser sådan her ud. Men for at kunne bruge den, så skal vi også lige bruge sådan en fætter her. Der smider jeg lige et link ned i description, så I nemt kan finde den. Og så skal vi lige have skilt de her ad, og så have loddet nogle pins i, så vi kan få lov til at flashe dem. Så lad os se at komme i gang. Men vi starter lige med at skille dem ad, og det tænker jeg, der speeder vi lige videoen lidt op, fordi der er ikke nogen grund til, at I sidder og glor på det. Og så kan vi lige kigge på den her, jeg nu har fået flået ud. Og hvis man kigger der, man kan se dem der på bagsiden. Der er hullerne til pinsene, og så er der selvfølgelig plads til dem heromme. Men det var den første, jeg skulle have skilt ad. Så må jeg se, om jeg kan få hul på den anden her, fordi den har jeg ikke prøvet at skille ad før. Og den ser ud til at være bygget lidt anderledes end den første, den almindelige Sonoff der. Og den her, der har vi tilsvarende, så vi kan få det uden at der kommer for meget lys på. Helt heroppe i toppen, der sidder, for meget lys, der sidder hullerne til pinsene. Så kommer næste del, så skal jeg til at lodde, så der rykker jeg lige herover på den anden side. Men det tænker jeg, det speeder vi også lige lidt op, fordi det, altså, igen, det er meget simpel lodning. Det er, jeg kan ikke huske, om det er 4 eller 5 pins, der bare skal loddes fast. Og det behøver man ikke at være sådan sønderlig firm med en lodkolbe for at kunne gøre. Så der tænker jeg, der kan alle være med. Og så sætter de første pins derinde. Det er lidt svært at se, fordi den står til autofokus på mit ansigt. Ja, det kan jeg ikke lige vise. Men det var den første. Så nu går jeg i gang med den næste. Og så sidder den næste der. Det sidder der. Og så skal vi ellers bare i gang med at have forbundet den her, og så have flashet den. Og der skal man selvfølgelig lige huske, at RX på den ene side skal til TX på den anden side og omvendt, fordi det er receiver transmit. Så det den sender fra den ene side skal selvfølgelig modtages på den anden side. Men udover det, så står der faktisk nede på printet, står der præcis hvad de forskellige pins de er til. Så længe man så kobler tilsvarende på den her, og kun bruger 3,3 volt og ikke 5 volt, så burde det være lige ud af landvejen. Så prøver vi at slutte den til og se om der kommer noget liv i den. Den siger i hvert fald ret meget lyd. Så er vi tilbage til computeren. Nu fandt den så den rigtige COM-port. Så slår det mig lige, at jeg mangler jo egentlig også lige et selve Tasmota imaget, så må ikke også det ligger herude. Det tog mig lige et øjeblik at finde de rigtige firmware releases, men jeg har fundet dem herinde, og der smider jeg også lige et link ned i bunden hernede.
Og vi skal bruge den her, der hedder tasmoda.bin, så den har jeg lige hentet ned. Og så skulle vi gerne kunne gå over i Tasmotizer og vælge bin-filen. Og så skal vi lige have genstartet den her iFan 3, som jeg har gang i. Fordi at, der skal man holde knappen nede, mens man connecter den, for at den går i en programmer mode, hvor man kan få lov til at overskrive flashen. Så skal vi se, om jeg kan trykke knappen ned, uden at rive kablerne af, samtidig med at jeg forbinder den. Måske ikke lykkes det, men lad os komme tilbage i Tasmotizer og kigge. En ting jeg lige lagde mærke til faktisk, det var at jeg havde slet ikke behøvet at bruge en binfil, ligesom jeg plejer, for jeg kunne bare have valgt her, og så have valgt dem, og så havde den brugt det release i stedet for. Men sådan bliver man jo så klogere en gang imellem. Nu stod der lige, at vi skulle powercycle den, så det gør vi lige. Og så lad os også lige prøve at se, om vi kan få det her config til at virke. Det har jeg heller ikke prøvet før, så lad os prøve at se, hvordan det virker. Så er jeg faktisk lidt spændt på, om den kommer på mit wifi. Jeg fandt den lige i min Unify controller. Jeg kunne se her, at der var kommet en Tasmota enhed online for ret kort tid siden. Og hvis jeg så går ind på den IP-adresse, så har jeg så min Son of iFan 3 lige her. Så lad os prøve. Det lyder som om, at den slår til og fra her. Så jamen det må være at sige, så være en succes. Så skal jeg bare have flashet den anden også. Men det foregår på præcis samme måde, hvor jeg vælger bare en, Son of, jeg kan ikke engang huske, hvad det er for en model her. Det er i hvert fald den helt standard Son of, relating. Og så, flasher dens firmware på i stedet for at tilføje config, ligesom jeg har gjort her, og vælge det rigtige modul. Andet er der sådan set ikke i det. Og det var så første del, altså den fysiske del af setupet. I næste video, der gennemgår vi, hvordan man tilføjer selve Sonoffen ind i Homey, via både Son of appen og MQTT. Og som altid, hvis I har nogle kommentarer eller noget jeg mangler, så skriv en kommentar, så skal jeg nok vende tilbage.